Hej alle sammen, velkommen til Gustavs Køkken. Jeg er utrolig glad for, at du netop lige nu ser med. I dag vil jeg lave noget fuldstændig vanvittigt. Noget, som jeg aldrig nogensinde har prøvet før. Så jeg kaster mig ud i en eventyr lige nu. Og jeg ved ikke, om hvis det bliver en succes, eller hvis det bliver en fiasko. Det finder vi ud af. Jeg skal nemlig lave en kagemand. Men en sukkerfri kagemand. Og det vil jeg lave med min super lækker lakridser. Og jeg vil lave det med min super lækker vingummi bamser. Som er fra Salina-serien Sukkerfri Slik. Jeg vil lave de her super. Jeg vil lave den her super lækker kagemand, og jeg vil lave den i bolleform, så jeg vil lave den i sådan nogle små boller, så det ligner en kagemand til sidst. Man kan også bare lave en dej i sig selv, men jeg vil lave det i bolleform. Det synes jeg er pænest, og jeg tror også det er lækkerst. Til at lave den her dej, der vil jeg bruge noget gær, jeg vil bruge noget mel, jeg vil bruge noget perfect fit fra Isis. Jeg vil bruge æg, jeg vil bruge lidt sand, jeg vil bruge lidt olie, og jeg vil bruge hvedemel. Når vi skal lægge det her ovenpå selve kagemanden, så vil jeg bruge noget flormelis fra Isis. Det er selvfølgelig sukkerfri. Og så vil jeg bruge min egen slik, min vingummier fra Salina-serien, og min saltede lakridser fra Salina-serien. Det vi skal starte med, det er faktisk at tage mælken, for den skal vi lune. Det skal være sådan, at du kan tage fingeren, og så tænker du, det er lun, men det må ikke være varm. For så smadrer vi selve gæren. Ned her. Skålen. Vi tager vores gær her. Og så er det så vigtigt, at vi opløser det først. Så tager vi de våde ting først. Så tager vi æggene. Så tager vi her olien. Så starter vi bare stille og roligt med at hælde lidt mel ad gangen. Og dejen er lidt våd, og det må den også gerne være. Så har vi her vores dej. Og den skal bare have lov til at hæve nu i cirka 40 minutter. Et lunt sted. Godt, prøv lige at se her. Ser det ikke flot ud? Whoopsie! Der. Jeg kunne virkelig godt lide, at de er helt ens. Derfor går jeg virkelig meget op i vægten. Så skal vores kagemand bare have lov til at hæve en halv time. Så har de her dejlige boller fået lov til at hæve. Så vores kagemand ser sådan her ud nu. Kagemand, kom herfor. Han skal ind i ovnen nu. 15 minutter. 180 grader. Varm luft. Mine damer og herrer, lad os tage vores kagemand. Ej, hvor er det blevet flot! Nu skal vores kagemand lige køles ned. Og så skal der glasur ovenpå. Det her, det er fra Isis. Så blev jeg altså færdig med min kagemand, og jeg kan fortælle jer, at jeg smagte en lille bolle lige før. Og den smager fantastisk. Nu vil jeg ikke udlægge min kagemand, fordi jeg vil overraske en person, jeg holder meget af. Så det vil jeg tage med. Men jeg kan fortælle jer, at den smager fabulous. Og det, der er helt unikt ved den, det er, at den er sukkerfri, så der er færre kalorier. Og der er min vingummi i, og der er min lakridser i, min salte lakridser. Ja, jeg er faktisk pisse stolt, for det første, jeg har nogensinde lavet en kagemand, og jeg synes faktisk, at den rigtig flot. Husk, hvis du vil have mere inspiration til en sundere hverdag, så hop ind på min hjemmeside og køb en af mine bøger. Ellers kan du altid hoppe ind på min hjemmeside fitnessnu.nu og udfylde kontaktformularen og høre nærmere om mine online forløb. Tak for at du så med, og det vil betyde alt for mig, hvis du har lyst til at dele og like og kommentere den her video, så jeg kan blive ved med at dele de her gratis opskrifter ud sammen med jer. Jeg elsker jer. Mwah!